Synes økonomien udvikler sig for uroligende i Grækenland. Hvad mener den herre? Hvis han ellers kan løsrive sig fra sin smartphone. Jyllandsposten. Hvis du vil vide mere. Jeg er sgu mere bekymret for Japan. Deres gælder op omkring 230% af BNP. Mens Grækenlands, den er nede omkring 160%. Jyllandsposten Premium. Hvis du vil vide endnu mere. Prøv vores nye digitale abonnement og få dybdegående kvalitetsjournalistik dagen igennem.